Jeg er Mette Gadeberg. Jeg er direktionsassistent hos BPI, Bramming Plastindustri. Inden samarbejdet med KOMA-system havde vi sådan set fornuftig styr på vores kontrakter og aftaler, men udfordringen var, at vi manglede en ensartet struktur og et fælles overblik. Systemet skulle automatisk sende os notifikationer, når en kontrakt fordrer action. Så skulle det være brugervenligt, det skulle være nemt at lære at kende, og det skulle være nemt at arbejde i. Og det har vi fået med KOMA-systemet. Kort fortalt, så har vi fået overblik og godt lokalt ejerskab. Vi er altid på forkant med kontraktarbejdet, hvad enten det drejer sig om fornyelse eller en opsigelse. Det er vi med systemets notifikationsdel, som adviserer den ansvarlige for kontrakten om, at nu har man x antal dage til at få kontrakten håndteret.